Det er så fucking random tidspunkt at starte det her, mand. Better than ever, er det ikke det, man plejer at sige? Welcome to endnu en fed vlog, mine dejlige børn. Det har ikke været lang tid siden sidst, jeg har vlogget. No shit. Og det er egentlig derfor, jeg gør det her. Jeg fik den her idé sådan lige nu her, ret spontant ud af det blå. Klokken er fucking 3 om natten lige nu. Men jeg har set de her YouTubers, som laver de her, hvor de vlogger i en hel uge, altså hver eneste dag. Og jeg blev sådan inspireret, fordi sidst jeg lavede en vlog, hvor jeg viste min koncert, der tog I rimelig godt imod det, og faktisk gerne ville have, at jeg prøver at vlogge lidt mere. Don't know why, men lad os give it a shot. I mean, you like it. Så jeg tænkte, hvad hvis jeg prøver at vlogge en lang periode. Ikke en uge, men en lang periode. Selvfølgelig, det første jeg kunne gøre, det var måske bare prøve at vlogge en hel uge, men lad os face it, mit liv er ikke så spændende til det. Så det jeg ville gøre, det var, at jeg tænkte, at jeg ville starte en vlog nu her, og så vil jeg sådan vende tilbage til vloggen, når der gang skete noget spændende. Altså, hun også måske det de næste par 3 dage, måske det de næste 3 uger. Jeg vil bare gerne se, hvor jeg kunne føre det her hen, som en slags kind of eksperiment til en god vlog. Så ja, yeah, I guess, velkommen til starten af vloggen. Hvis I synes, det er fedt at se det her, og jeg skal prøve at gøre det igen, så husk at smide et like, hvis I allerede nu, fordi who knows, hvad fuck der sker. Husk at smide en kommentar, hvad det fedeste tidspunkt var, om det virkelig bliver fucking dope as fuck det her. Og så selvfølgelig subscribe for mere experiment random shit som det her, hvis det bliver fedt. Det håber jeg. Men her, som sagt, klokken 3. Meget random tidspunkt, men det er fordi, jeg er egentlig på vej i seng. Jeg er lige kommet tilbage fra at være sammen med nogle venner ude i Fredericia. Og jeg tænkte, jeg vil nødt til bare at gøre det her nu. Jeg har været ideen så hype, og jeg er et fucking B-menneske, så jeg kommer til at fucking gøre det midt om natten. Det er typisk Morten Laursen. Men ja, det er søndag. Nu er det søndag klokken over 12, så ja, morgen der skal jeg egentlig bare chill. Måske er der noget, jeg kan optage der, I don't know. Så ellers så sker der ikke så sindssygt meget. Jeg er faktisk alene hjemme hele den her uge her, der kommer nu her. Caroline, hun er taget på ferie. Jeg er taget på ferie sammen med nogle af mine andre venner. Jeg kunne så ikke komme med, fordi fucking skole. Jeg tror ikke rigtig mange af jer ved det, men jeg har kinda startet på overbygningsfag på HF, fordi jeg fik en lortet ny reform, så jeg kunne ikke læse Big Brain uddannelser, så det bliver nødt til at tage. Så de næste par måneder, så laver jeg lige nogle overbygningsfag og sådan noget. Skoleshit, pissekedeligt. Så ja, jeg sidder på min flat ass herhjemme, så er det bare min side crib som altid. Jeg har ikke rigtig vist så meget det her. Jeg har opgraderet mit baggrund lidt her med en ny hylde, jeg fandt i genbrug. Jeg har fået min side artikel fra dengang, jeg lavede den video. Og ellers mit side shit, der plejer at stå. Det har fået en god position. Uha. Jeg tænker på, at jeg vil lave en masse fede ting her. Måske nogle nanoleaves her, og måske lidt bare pynt og sådan noget. Jeg ved ikke lige helt. Jeg er lidt i spekulation. Så indtil videre, så er det egentlig bare sådan ren freestyle. Men nu er det ikke så meget andet. Der er psyko mørkt her. Lad os se, hvor det er førhen. Vi ses på et andet spændende tidspunkt, mine damer og herrer. God morgen, individer. Det er den samme dag, cirka et par timer efter jeg sovet. Vi lader gå, fordi vi skal over til vores dejlige ven Stoffer, fordi han er flyttet til The City. Jeg var ved ham hele dagen i går for at hjælpe med at sætte op. Jeg satte hans... Fuck, der er fucking mørkt. Hej. Hey, what's up? Fuck, we're random. Yeah, goodbye. Goodbye. Åh, du er smuk. Hej. Hej. Later, nerds. Det er fandme random. Så det, der skete, var, jeg lige fucking mødte Skovmand, min kammerat, ud af det blå, fordi de skulle hente PlayStation her i fucking Horsens. Det er den mest random og good timing ever, men det har også bare gjort, at jeg blev fucking forsinket til det, jeg skulle. Så nu har jeg bare endnu mere fucking travlt. Vi er i hvert fald på vej til min ven Stoffer, fordi han er flyttet til byen, som jeg prøvede at sige tidligere. Og jeg har spenderet hele min fucking dag ved ham i går, fordi jeg er med at så flytte og sætte ting op og montere og you know. Og vi er selvfølgelig ikke færdige, fordi der er ikke nogen, der bliver færdig på fucking en dag. Så nu er jeg på vej derover, og det bliver skide hyggeligt. Så vi ses lige om lidt. Når det står med en fasongbord, og så står bare det er bare hardcore. It's the boy. Det er godt, du står bare med 3 timer med sådan en fasongbord. Jeg er ankommet, og jeg har lige smidt der gardiner for ham. Og i går der ordnede altså TV'et, og han er stadig gang med at sætte op. Som sagt, han er lige kommet. So now he's gonna be in the town. Så planen lige bare, at jeg skal fucking sætte hans andre gardiner op herovre ved døren, så folk kan kigge ind, når han fucking sover. Det er klamt. Ja, det gør jeg også. Ellers så er der ikke så meget andet. Så det bliver meget simpelt work. Det er så gengæld taget lang tid, fordi jeg havde problemer med at bruge. Så that is what is going on. Ellers så sker der ikke en skid, så jeg tror, jeg vender tilbage, når der sker et eller andet. Hey, what's up? Hvad dag er det? Er det fucking... torsdag. Det er torsdag. Det er torsdag, mine dudes. Så det er torsdag, og sidst jeg filmede, jeg er ret sikker på, at det var mandag. Altså det virker bare, hvor spændende mit fucking liv er. Basically, der er ikke sket noget som helst fucking spændende overhovedet these days. Og jeg ved ikke, om der kommer til det. Måske på lørdag, hvis jeg vil lade filme. Ellers er det pisse ligegyldigt. Men today, I got a very funny person with me. This is Anna. No one here knows, hvem Anna er. Men sjov side fact. Jeg gik på efterskole med hende, og hun var på min fucking blogs, dengang jeg lavede blogs. Det er der ikke nogen, der fucking ved noget om lige nu. Lav en compilation af alle de clips, jeg er med i. Epic, vers. Epic Anne moments. Det kommer til at vare 10 sekunder. Hell yeah. Hvad
fanden vidste du det? Så det er det random scenarie med, at man ikke har snakket med nogen i sådan fucking 5 år eller sådan noget, og så random så mødes man igen, og nu sidder man her. Det er rimelig grineren. Så hun er herovre i dag, i aften, klokken fucking 1 om natten, så jeg ved ikke, om jeg skal kalde det. Men nu er det, så der ikke rigtig sket en skid, udover at jeg har lavet fucking skolearbejde. Der er ikke så meget at sige. Det er basically den update, jeg har lige nu. Jeg ved ikke, om det her bliver spændende vise, men det gør det nok. Det finder jeg ud af. Hej, det er lørdag, og jeg er på vej over til Champen og Emilia. For noget tid siden, så blev jeg inviteret til fødselsdagen derovre, og så fordi jeg sad og snakkede med dem på Omni TV. Spil klippet, hvis jeg kan finde det. Jeg gad ikke finde klippet. Så lige nu så er jeg på vej derover, og ja, der er 2 timers kørsel, og jeg kører bil lige nu, og jeg fylder på samme tid. Er det ikke ansvarligt? Kokain. Jeg holder ikke på rettet. Vi ses senere, hvis jeg ikke er død i et ulykke. Hej. Så er jeg kommet ind til Champen og Emilia, og vi skal bare have en mega fed fest. Jeg glæder mig sindssygt meget til at... Hej Morten! Jeg tænkte nok, det var dig. Jeg har fundet ud af en spændende morgen. Hvad fanden? Se, der er tårn derude. Ude på det tårn, der er faktisk 5 meter ned. Nej! I kan høre lidt bange. Og jeg ved ikke, hvor det må være hyggeligt. Ja, hold så op. Fuck, du zoomte den. Nej, jeg zoomte den. Jeg står bare her og slapper af. Hej og velkommen til Morten Laursens. Og det er lang tid siden, jeg har optaget på sådan en kamera her. Det her, det er Morten Laursens, og nu har jeg overtaget hans... Hej mor. Hej mor. Hans, hvad hedder det, blog. Sig hej. Hallo, Mona. Hallo, Anne. Hallo, Gogvi. Åh, hallo, Mie. Og alle andre, det er du stadigvæk i gang. Hvad? Hey. Take the attention much. Hvad? Åh, den damper, bror, mand. Du lytter slet ikke til, hvad dit kamera siger. Så er jeg. Hey. Ja, jeg sidder lige og downloader en hel masse virusprogrammer til... Okay, det var... virusprogrammer. Ej, jeg er ved at installere en skrifttype, jeg plejer at bruge i mine videoer. Jeg sidder lige og redigerer. Ja. Yeah. Oh yes. Skal jeg tage mig? Ja. Er det her, du står og laver frække ting og sådan noget? Suboxerer mig. Kan du ikke give mig et make-up til troll? Kan jeg ved, skal jeg? Prøv at se, for mænd, ikke også? Det er bare en kæmpestor bakke plader, man ikke fatter en hat af. Nej, det er jo ikke. Jo, for mænd er det. Det er alle flotte farver. Wow! Er det flotte farver i forskellige brune variabler? Ej. Åh, kan jeg lige fucking... Jeg kan ikke se, hvordan det var, du lavede. Du, jeg vil faktisk spejlbillede i det lille spejl der, og det ser mega nice ud. Hej. Hvor fanden gør du den? Du kommer her og forvirrer mig, du gør? Nå, okay, undskyld. Nej. Jeg skal nok gå, far. Jeg går nu. Man kan lade til, at jeg ikke se en skid. Det er lige, at der er brand i huset. Ja. Godmorgen. Fordi de gør deres job. Fuck, du kan. Du kan ikke måtte til at grine. I am Batman. I'm Batman. You're Robin. Velkommen til Frederiksen svømmehal. Idiot, Morten! Din fat ass sprang den! Åh, men vi skal være så thick! Det er mig, som der er der til MDK. Hej Morten. Jeg vil bare gerne sige, ja, og YouTube også. jeg vil rigtig gerne sige tusind tak, fordi du ville komme. Kæft, jeg har stiltis med det her. Jeg vil rigtig gerne sige tusind tak, fordi at du vil komme. Du er virkelig meget for mig, fordi så må det jo også, ja, så må det jo også betyde, at du gider være sammen med os, Mikkel, Champen og Moller. Så tusind tak, fordi du gad at komme i dag. Det er jeg virkelig glad for. Og så håber jeg bare, at nu klokken, hvad er klokken nu? Ja. 23:41. Og så håber jeg bare, at vi får de næste par timer, at det bliver fucking vildt med høj musik og 500 spil vandfald. Hvor man er fra. Ja, hvor du klam, mand. Tak fordi du ville komme. Hvordan slukker man det her? Men ikke til at tage fejl af klok.
Klokvi. Hvis han bare synes, alt er noget lort, så ville han hedde Brokvi. You look so fucking dead, boy. Ja, det. Hvis han bare var mega kærlig, så ville vi alle sammen Hokvi. Nu har jeg kraftedeme for nok, vi. Jeg er klar på alle sammen at lave en Mollefar. Okay, er I klar? 3, 2, 1, nu. Mollefar. Hvad fuck laver du? Så er det nogle timer efter, at jeg kom hjem fra dejlige Korsør. Nu er det søndag aften, og i morgen der er der en ny uge. Jeg har forresten ikke nogen trøje på. Så nu vil jeg konkludere min klip fra de sidste uge, og se om det bliver sådan noget spændende. Jeg ved ikke, om det kommer til at blive spændende, jeg har ikke en anelse. Men hvis det skulle vise sig, at det her har været spændende de her sidste par dage med alle de her fucking random klip, så lad mig nævne det comment. Husk at dash et like, eller dash et dig i hovedet. Husk at subscribe, hvis du har gjort det, fordi hvis du ikke subscriber, så kommer du ikke til at kigge på mit smukke ansigt mere. Og det er bare ærgerligt for dig. Og så tror jeg nok, det ender med, at vi ses i næste video. Og igen, husk at lade mig know, hvis det har været spændende på nogen som helst måde. Og så ser jeg, om jeg kommer til at gøre det igen. Hvilket vil sige, at jeg kommer til at gøre det om 5 år, når jeg kommer i tanke om det igen. Og når det er sagt med børn, så ses vi en anden tidspunkt. Så, farvel. Ikke også? Skal vi ikke snart køre? Nej! Okay så, altså.